Det er godt. Du sidder dårligt. Godt. Jeg snart heller ikke mere. Nu har jeg også... Har I set, hvordan narkomanerne ryster sig i de skarpe stik fra Vestergades svingende vinduer, og hvordan der hver mere gadehjørne står psykotisk smilende jonger og parat til start? Og det der er værre. Lærer I sammen i læderklædte solsorter, der hænger ud over Ågade, hvorfra de styrer på sine lærepaner og kaster I med håndgranater efter tv-holdene fra hele verden, når de strømmer mod de naturskønne omgivelser ved Odense Å, hvor hundænderne bliver misbrugt og misbrugt og misbrugt. Vågner i nogen seng om natten og tænker på de børn, der forsvinder grinende ind i sprækkerne i skyerne og aldrig bliver set igen. Eller vender I om på den anden side? Den uden undertekster. Er I blandt dem, der kører på lyset uden cykel, gennem gågader med en skovsnarlig hver hånd bare skyder ind i mængden, eller er I blandt de mange, der bliver stående og de låste porte, mægtigt parkeret med nødslagte ruder, når de nidkære solsorte hen under aftenen får jeg til at føle jer som noget inde i et afsaget jagtgevær en sen eftermiddag foran, og det er, står I så af eller på, eller det er fuldstændig afstået fra at forstå, hvor langt de rent faktisk bør gå. Der er den hårde fine forskel mellem forurettet og forurenet form for sig, der får sagt, at jeg lige ved dømte for dig, når hun kommer gående hen over fortovet. Som en skygge af dem selv bare går forbi, blændet af sjældne timian-duftende lynedslag. Ekskærester skal jeg til lag, for I kan I tandlægeregninger, huslejeregninger, eksamener, for man jo en kraft af den sol. Så de ruskende svin, slagskygge kin på et Tyskland. Fanden af varmende mennesker, der lærer det at skyde sig selv på panden med kugler og grøn løber, brænder og tager chancen for at låne i sol og sol flot at købe 180 km i timen gennem privatiserede parmechibuer, praktiske pindemader og prøver vi hende som Maurits. Prøver vi hende som Maurits. Prøver vi hendes. Dengang flygtede vi fra de skumrende byer. Vi drev hen over ørkener og bjerge og skov, balancerede på planetens kant. Vi lod fremmede tunger slikke os rene under munden og viste palmer, der fandtes. Ikke den blæst, der kunne slette vores spor, og nogen ville finde vores uger, nøgler ved siden af templerne og pyramiderne af 1000 år. Ingen af de lande, vi rejste igen, vil glemme de billeder, vi tog af os selv. Vi var rejsende turistattraktioner, så grådige efter at blive set på af nye verdener.